Derfor så er jeg nødt til at tænke på det. Vi synes, det var jo vi kunne godt lide, at nu var det tid til, at vi skulle spare. Vi skulle passe på vores energi, eller vores energiregning. Vi skulle passe på økonomien over, vi skulle spare en masse penge. Og det her, det var jo i hvert fald en god ting at gå i gang med at begynde på. Jeg tror, jeg repræsenterer den mere idealistiske side, om at jeg bare synes, det var fuldstændig fantastisk, at man kunne gøre noget for miljøet. Ja. Og så har vi jo sat et tænd- og slukur på vores vandkøler. Jamen, jeg læste, at man kunne spare strøm ved, at den ikke står og kører i weekenden. Og så bestilte jeg et tænd- og slukur, og så har jeg simpelthen sat det på, så der er slet ikke strøm på i weekenden. Vi har fået spareskinner på vores computer, på vores lampe og højtaler og det hele. Så når jeg slukker computeren, så slukker al strøm. På baggrund af den folder, som det var, der var blevet delt ud, så lavede vi også tippentier. Så delte vi tippentier ud til samtlige medarbejdere, og jeg tror, slag på tasken var det 95% af de ansatte, der svarede på det. Vi fik bevilget penge til at få sat sådan en føler på i vores køkken, så ikke lyset står og brænder altid, også når vi går hjem herfra. Vores energigris, han får rundt til dem, der glemte at slukke, og der gik jo sport i, at de gerne ville af med den igen, så de fandt nogle andre, der havde glemt at slukke, så den har været vidt omkring. Jeg synes, det har været sjovt. Ja. Vi er blevet sat op til at være sådan lidt nogle bussemænd, men jeg synes faktisk, det har været enormt sjovt. Altså. Ja, og det er jo blevet sådan rimelig godt modtaget. Efterhånden. Det skabte i hvert fald en god debat her på gang.